Voice Offense Production. Fortæller den mest udbredt form for liv. Den er kommet hertil kun for at blive. Der er både de gode og så de dårlige. Ja, de gode, de spændte fordele. De beskytter mod sygdommens hæslighed, så de kan bevare din festlighed. Så er vi nået til de dårlige bakterier. De vil handle med antibiotika, sørge for at vide og se de nye serier. Måske endda se Superliga. Hvad er virus? De er rettet om influenza, forsøg til at fortælle sig. Rammer en hård, og du kan næsten ikke bevæge dig. Ved hjælp af andre celler, kan virusen formere. Vaccination er bedst celler, inkubationstiden kan variere. Ja, for det er vira. Rammer alle både drenge og piger. Det spørger meget for at vide, for at få dig til at hele. Det grimme virus, det kæmpe virus. Virus er smittende og irriterende for dybden. Er virus et lignende organisme eller ej, men alt ved, at virusen gør dig bleg.